Vores ambition er at rykke op i første division. Dem, der er i første division nu, de skal holde øje med os, fordi vi kommer til at spille mod dem næste år. De har succes. Masser af succes i Køge Basket. Og nøglen til succesen, den er her. Jeg kan arbejde, og det jeg synes, jeg er rigtig god til, det er talentudvikling. Og jeg kan sørge for, at de her drenge, de udvikler sig rigtig meget, og de kan blive første divisionsspillere, og måske engang i fremtiden blive ligaspillere. Han kan motivere en, og så ved han utrolig meget om alle de situationer, der kan udspille sig på en basketballbane. Og kan se, hvad det er, man har brug for at udvikle sig. Køgetræneren er som en magnet på spillerne i andre klubber. Mads Kofod forlod BK Amager og tog til Køge for at træne under Roberto. Jeg har hørt om Robertos evner, og han har et rigtig godt ry, og han har vundet årets træner i ligaen. Og jeg har hørt gode ting om det, han har lavet her. Jeg er nødt til at tage en chance. Jeg skulle prøve noget nyt. Jeg har været i den bedste række i mange år. Og så tænker jeg på at udvikle en anden klub, som ikke var så stor som de klubber, som jeg har været i. Og så sørge for at få noget succes hernede. Og det var et valg, jeg havde taget, fordi at jeg så nogle muligheder her i Køge. Ja, give and go card. Der var et tilbud hernede, som jeg kunne sige nej til. Der var nogle unge spillere, som virkelig gerne vil, og som også gerne vil have et ambition, der var i basketliga. Der var ikke så mange, og der at jeg kom til klubben, så har jeg også fået flere spillere til, og flere af de gamle, og også begyndt igen af de gamle spillere, som spillede i Køge. Og med den her samling af spillere, både fra Københavnsområdet, og som tager med mig hver eneste gang, vi skal til træning, den samling gruppe drenge ser jeg rigtig meget talent i, og det er derfor, jeg er her og prøver kraft af i to år. Køge tabte sidste års slutspilsfinalen til Solrød. Holdet har vundet de sidste 6 kampe og er igen på vej mod slutspillet. Optimismen er høj, og i Køge ser man lyst på det at rykke op i første division. Vi har spillet nogle træningskampe mod nogle første divisionshold, og faktisk synes jeg, at vi så lige så talentfulde ud som dem. Vi har gode krop, vi har høje spillere, vi har også lidt mindre spillere, men vi har også nogle atletiske spillere, som kan rigtig meget. Jeg tror godt, at vi kunne klare os. Vi vil ikke ligge og kæmpe om nedrykning, det tror jeg ikke. Thank you.